Og nu, så skal vi til Roskilde. Du ved, hvor Roskilde bor, ikke? Ja, hvor det ligger også, det ved jeg også. Okay, og jeg har været så heldig at få fat i en enormt sød pige. Sådan. Jamen, mindre kan ikke gøre det, og hun er med på telefonen lige nu. Der kan noget gøres mere, fordi jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Hallo? Hallo. Hvem er med? Goddag, jeg hedder Trina. Goddag, Trina. Hej. Jamen, hjertelig velkommen ind i livsglæden. Tak skal du have. Hyggeligt at have dig med. Det er hyggeligt at være. Nu har vi jo siddet sådan oplæg til det her om vikinger, og vi kommer alle mulige steder fra, og det er en blanding mellem jysk og latin og sådan noget, det blev til engelsk en dag. Og så har vi hele tiden snakket om vikingetiden, men den her gislingebåd, som vi skal tale om, den er fra middelalderen. Ja. Hvor langt væk er middelalderen fra vikingetiden? Altså man kan sige, at den er ikke særlig langt væk. Altså den oprindelige gislingebåd, den blev bygget omkring år 1130. Men man kan sige, fordi almindelige folk, som boede dengang, de var overhovedet ikke klar over, at de var lige gået over fra vikingetiden ind i middelalderen. Så noget konceptet, det er bare noget, som kommer meget, meget senere hen ad vejen, som vi har sådan opbygget historisk set. Det er ikke noget, folk ville have lagt mærke til selv, at de var middelalderlige mennesker i stedet for vikingetidsmennesker. Så livet, den var fuldstændig det samme. Så det var ikke ligesom, da vi fejrede over 2000 skomme og det ene. Det gjorde man ikke i over 1000. Nej, det tror jeg heller ikke, det var. Jeg tror, det var helt almindelig dagligdag. Men hvorfor vil jeg ringe til jer? Det er jo fordi, at her lørdag den 31. oktober kl. 13, der sker der en begivenhed. Det er rigtigt. I skal ikke råbe England igen, vel? Nej, det skal vi ikke. Nej. Det er vi færdige med. Hvad skal der ske, Trine? Det skal ske, altså hen over sommeren, vores bådbygge her på Vikingskibsmuseet, de har været i gang med at bygge en rekonstruktion af gislingebåden. Og den er lige så snart blevet færdig, og i morgen skal den søsættes. Så det er klokken 1 på Vikingskibsmuseet, at gislingebåden skal søsættes. Og hvad vil man kunne komme til at opleve i forbindelse med søsættelsen af båden? Søsyg. Forhåbentlig ikke søsyg. Nej. Værmaldingen, det ser godt ud. Jeg tror ikke, vi får noget søsyg i morgen. Men det er bare, at folk er inviteret herned for at sige, båden kom helt tæt på og sige, altså, kan man sige, den dejlige håndværk, der er involveret i at bygge sådan en både. Og så den bliver selvfølgelig, som sagt, søsæt klokken 1, og så vil den tage ud og sejle af noget sådan en testtur, bare for at sige, hvordan det sejler og hvordan den fungerer som rekonstruktion. Ja, nu jeg ser båden, så ser den sgu lidt spinkel ud. Man skal da virkelig have hår på brystet for at sejle rundt med den der. Hvor mange mennesker kan der være i det der 7,5 meter lange skib? Ja, ikke særlig mange. Altså, vi har sådan regnet frem til... Er det en konebåd? Er det hvad? En konebåd, siger han! Nej, det tror jeg egentlig ikke, det er. Nej, altså det vi plejer at sige om gislingebåden, altså det er selvfølgelig ikke et krigsskib, kan man sige. Nej. Den er kun 7,7 meter længe. Og det er heller ikke noget stort handelsskib. Altså det var, at den oprindelige båd, den sejlede ind i Lammerfjorden, altså før selvfølgelig den bliver tørlagt. Og det var, man kan sige, den middelalder svar på en pickup truck. Altså det var sådan noget til transport for og korn og alt de der sådan dagligdags ting. Var det datidens folkevogn? Ja, stort set, det kunne man sige, ja. En pickup truck, det er heller ikke så dårligt. Men så skal båden ud og sejle. Men har I så set det nogle steder, den båd? Har man fundet spor af, at der ligger vragrester rundt omkring? Altså, er den oprindelige båd? Ja. Altså, den oprindelige båd, den bliver fundet lidt ud for Gislinge der, derfor den hedder jo. Og undskyld, jeg kommer på Klokkers plads, hvor ligger det der sted henne i verden? Jo, det ligger lidt nordvest fra Roskilde, sådan en lille bitte landsby. Oh. Og vi tror ikke, altså, den oprindelige båd, det er ikke sådan en, som har været ude at sejle, altså hen over til Norge eller over Nordsyn eller noget. Det var en meget lokale båd, så vi tror nok, at den var bygget og brugt inde i den her Lammerfjordsområde. Det vil ikke komme så langt væk, tror vi. Var Roskilde noget værd dengang? Var det sådan en millionby, her tænker sig? Altså ikke helt en millionby, men det var noget. Det var en meget vigtig sted. Mm-hmm. Det var sådan set hovedsted, kan man sige, på det tidspunkt. Så det var sådan et politisk center på det tidspunkt. Men var det sådan også med handlen og sådan noget, og hvad købte vi, og hvad solgte vi, eller hvad skal man sige? Alt, kan man sige. Altså hvis man tænker på den tid, altså det er selvfølgelig lidt efter vikingetid, men de har det samme. Altså handelnetværk, som vikingerne havde, og nok en lidt mere sådan udviklet handelnetværk. Var det en fredeligere tid? Ikke helt. Altså lige præcis der, hvor gislingebåden blev bygget, var det sådan en forholdsvis fredelig tid i Danmark. Men den begyndte at gå lidt, ikke ned ad bakken, kan man sige, men det var lidt mere voldsomt bagefter, hvor det var lidt slåskamp om tronen, og hvem skal lige præcis have magten. Men jeg tror, at altså sådan en båd som gislingebåden, det er en meget dagligdags båd, som bliver brugt nok af en fisker eller en bondemand eller et eller andet. Og jeg tror typisk med sådan noget periode, altså det er de store magt, som slås med hinanden, og de helt almindelige folk ned i bunden af samfundet, kan man sige, de ligger nok ikke
så meget mærke til sådan noget ting. Hvad vil I bruge båden til, når nu den er bygget færdig? Det skal vi bruge. Altså, vi skal sejle med den, og vi skal prøve at finde ud af lige, hvor godt det kan sejle, og hvad den egentlig kan, sådan rent praktisk. Og så, vi forestiller os, at den kunne også måske være en god båd til at blive brugt i udstillinger rundt om verden, fordi den har den der, som du siger, lidt spinkel størrelse. Den er ikke særlig stor. Nej. Så den er ret nem til sådan sætte ind i en container og fragt et eller andet sted her i verden. Det gør vi tit med andre små både, som vi har her i vores samling. Men nu, når man sådan ser, så kan man jo godt se, at det ikke B&W, det er lavet på. Altså, hvad er det for nogle uddannede folk, der har fået mulighed for at bygge det der på? Det ser, nu har jeg et billede af det her, det ser noget kunstfærdigt ud, altså. Ja, ja, altså, de er enormt dygtige håndværkere, som vi har hernede på museet. Altså, de er uddannede bådbygger alle sammen. Og så er vi også en lærling, som er i gang med at færdiggøre sin uddannelse som bådbygger. Og de er simpelthen noget af de bedste i verden i forhold til at bygge træbåde og de her rekonstrueret både, som vi har. Så det er simpelthen en fornøjelse at følge med det arbejde hver dag og se, hvad de kan. De er simpelthen så dygtige. Nu har I sådan, I kalder det et open source byggeprojekt. Hvad betyder det? Altså, gevinsten med det er, at normalt, når vi bygger en båd, altså, vi gør det her på museet, og så formidler de, hvordan byggeriet er gået sådan bagefter. Så alt er sådan lidt, det kommer efterfølgende. Men det, vi vil gerne gøre med Gislingebåden, og det, som vi har gjort hen over sommer, er, at vi prøver at formidle samtidig. Så vi har brugt rigtig meget sociale medier, Facebook og Instagram og også projektets hjemmeside, så at vi kan formidle byggeriet, altså lige når det sker, så at folk kan følge med sådan direkte i processen. Men den sådan største del af open source i dag, det er, at man deler sin viden, og man sådan åbner for en dialog med folk, som er involveret. Så til det formål har vi offentliggjort de arbejdstegninger til Gislingebåden. Så hvis det er en anden bådbygger eller en, som er lidt dygtig med handerne derude og gerne vil bygge båden selv, så kan I bare gå ind på museets hjemmeside og bestille arbejdstegningerne fri. Sådan! Yes. Det er da en opfordring, var Ben? Det er det. Så kan jeg sejle mit badekar der. Ja, nemlig. Men Trina, jeg bliver også lidt nysgerrig på lige at spørge dig om i morgendagens arrangement. Ja. Hvem er det, der skal ud og sejle i båden i morgen, når I skal sejle de her testture? Det er nok bådbyggerne, og vi har også selvfølgelig til sådan noget, så den er altid sådan noget VIP. Altså projektet er, vi har støttet af Kraksfonden, de har betalt for hele projektet, så det kommer nok nogle folk fra fonden, og de får selvfølgelig også en tur i båden, når den bliver sysat. Og så er det alle bådbyggerne, som får lov at lege med den i morgen. Og så kan publikum ellers stå og kigge op på bredden. Ja. Men kommer det an på, hvor langt de også sejler væk? Ja, ja! Det er ikke særlig meget, tror jeg. Så man godt kommer se den. Jo, man kan godt komme og se den, jo. Kan man også røre ved den? Jo, det kan man sagtens. Altså, man er altid velkommen hernede på værste. Altså, især i morgen formiddag, når vi har været at gøre klar, altså, så kan man komme helt op til båden og kigge og røre og alt, hvad man ved. Nå. Nu arbejder Robin dernede i Roskilde på lokalradioen der, men han havde lidt svært ved at udtale sig om, hvor ligger det henne? Jeg kunne ikke engang huske adressen, det var lidt pildet. Hvor ligger henne? Ja. Den ligger selvfølgelig nede ved vandet. Det ligger ved Vindebåder. Åh, hørte du det? Det var nede ved vandet? Ja. Nå, men jeg troede, det var ved hovedbanegården. Ej, det gør nok meget klart. De skal være tæt på med båden, jo, så skal ikke transportere den så langt. Hvad hedder vejen, sagde du? Lige præcis. Den hedder Vindebåder. Vindebåder. Yes. Okay. Så der kan man altså søge på Roskilde Vikingskibsmuseum. Men nu når man sådan hører, at du også er du så sådan en vikingepige, eller hvordan er du sådan faldet over det her? Helt, altså jeg er arkeolog selv. Ja, okay. Men altså, jeg går og graver i jorden og finder en lille stem pind, og siger nej. Det kan man sige. men jeg har også været ude og sejle med et stort vikingskib selv. Altså vi har et 30 meter langt vikingskib her på museet, Havhingsten, som sejlede til Dublin og tilbage igen. For et par år siden, og jeg var med til at sejle på den tur, og som I kan nok høre fra min accent, jeg er jo ikke dansker, jeg kommer fra Irland. Fra Irland? Altså, jeg har været i gang med et eller andet. Ja, så jeg bliver sådan hentet hjemme. Er du kælder eller sådan noget? Kælder, jo. Ja. Med rød hår er det hele. Ja. Hey! Vi kan godt lide... Vi kan godt lide den irske... Vi elsker, når vi hører irsk accent. Vi hører Terry Wogan, radiovært fra Irland. Top of the morning, tog jo. Og så den vej, ikke? Jo, lidt. Ja. Og i sådan lidt irsk. Oh, you're good. Very, very good. Og så den der gang. Ja, vi har hørt det parodier på irske studieværter nogle gange. Og den har det der meget lidt syngende det irske accent. Jo, det har vi. Hvad? Kom du så sejlende her til at råbe af landet og kærlighed? Ja, helt alene. Helt vejen fra Irland, helt alene, for at råbe Danmark. Nej, det men hvad? Hvor længe har du arbejdet med det her arbejde? Jeg har været her lidt over et år. Nå, okay. Mm-hmm. Har du kun været, hvor længe har du været i Danmark? Jeg har været i Danmark i 6 år. Nå, okay. Så taler du sgu da meget godt. Ja, hun får et tital. Ja, min far skulle da boet her i 35 fra England. Han taler da dansk ligesom hende.
Ja. Næsten, det lyder da nogenlunde af det samme, så det gør du da meget godt, Trina. Ja, der er heller ikke langt fra jysk til engelsk, altså. Det er heller ikke altid, man forstår en jøde. Der var der et eller andet. Jeg var der ikke helt seriøst. Der var sgu da noget på et tidspunkt. Det ved du måske, Trina, historien om det der med vikingerne og op i Nordengland, og så mødte nordjyderne og nordenglænderne hinanden, og så var der noget, der mindede om hinanden. Accenten. Det har jeg ingen forstand på, men det kan godt være, du har ret. Jeg har hørt et eller andet om det på et tidspunkt, har jeg for mange år siden, at de så kunne forstå hinanden. Nåha, ja, okay. Ja. Så der er en lille ting. Det var det der med Yorkshire. Koster det noget at se den båd? At komme og se den? Ja. Altså normalt skal man betale en gang på museet, men i morgen må alle bare komme ned på museet for at sige sysætning. Det er gratis oplevelser. Gratis glæder. Yes. Hvor længe bliver I ved i morgen, Trina? I starter kl. 13 der med søsættelsen? Ja, vi starter kl. 13. Altså, Gislingebåden skal søsættes kl. 13, men en time før, lige hen over middag, skal Havingsen, den store vikingeskib, den skal trækkes op på land, og det er også lidt sjovt at kigge på. Nå! Så folk er, altså, vi går i gang sådan kl. 10 i morgen, eller op til alle vores andre både, fordi de skal ligge på land hen over vinteren. Ja. Så der bliver en masse aktivitet hele dagen på museet, men selve søsætningen i Gislingebåden, det starter kl. 1, og den slutter af, så den skal søsættes. Og så er der en lille reception for dem, som kommer. Det er der pølser og øl. Altså, nå, jeg troede, det var valkød og bjøde. Nej. Så er vikingagtigt, det er vi. Men lille reception, og så er det hele slutter i cirka kl. 3. Nå, det er meget. Så er det sådan til, at så kan man komme hjem med familien og sådan noget igen. Ja, ja. Det men jeg vil bare lige høre, Trina, med hensyn til den der tur, du nævnte med havhingsten. Ja. Var du med på hele turen? Ikke hele turen. Jeg sejler med fra sådan halvvejs. Den var sådan en del op i to. Så de sejlede fra Roskilde over til Skotland, til Isle of Skye, og så var jeg med fra Isle of Skye ned til Dublin. Og så sejlede jeg hele vejen den anden vej, og så fra Dublin tilbage til Roskilde igen. Sådan! Hvor lang tid tog det? Altså den første tur, den tog 7 uger i alt at komme over, men vi sejlede ikke i 7 uger. Altså vi sejlede kun i 13 dage. På sådan et skib har man ikke en motor, så man kan kun sejle, når vinden blæser i den rigtige retning. Havde ikke over? Jo, men man kan ikke altid, altså du skal ikke tro på det, du siger i fjernsyn nu, når de er ude og jeg har set sådan en vikingepaudi, eller ikke paudi, der kører på et eller andet kanal der, det ser virkelig drabeligt ud, og de har hår på brystet og tatoveringer i hovedet og alt sådan noget. Jo, hvad er det for noget bedt? Du sidder og siger, at det er sådan noget eftermiddags-tv, et eller andet low budget fra USA, eller hvad? De taler virkelig engelsk, så det synger, man. Men det ser meget drabeligt ud, selv pigerne kan man blive nervøs for. Og til den serie har jeg ikke set. Og jeg har ikke set den. Det hedder Vikingerne. Jo, det har jeg set. Du har set den? Åh, det var godt. Så har vi fået den med. Men jeg synes, det er meget interessant, og jeg synes, at vi skal opfordre lytterne til Gisling. Kom ned og se Gislingbåden. Ja, det er meget velkommen. Nu sagde du det der, Trina, med, at den kommer i vandet i morgen. Så står jeg lige og tænker, er det kun i morgen, eller er der nogle gange før vinteren endnu, man også kan se den ellers dernede i vandet, eller er det kun i morgen? Den ligger nok, jeg ved ikke helt, hvad planen er nu. Det er nok hen over weekenden, og så bliver den taget op igen. Problemet er bare, at vi kan ikke have bådene liggende hen over vandet, eller undskyld, hen over vinteren, fordi hvis der kommer is på fjorden, bliver de fuldstændig smadret. Eller hvis der kommer storm, som det plejer at gøre nu om vinter. Så vi tager dem op altid. Så man skal passe lidt på. Så den tid, der var efterår og vinter, det var den tid, hvor man slappede mere af, for der kunne man ikke lave noget ude på havet. Ja, lige præcis. Men jeg vil sige, altså man kan altid se bådene stadigvæk. Alligevel, når de står på landet, altså de ligger her på museet, så folk kan alligevel komme ned og komme helt tæt på og sige. Tænk, Robin, vi rakler 1000 år tilbage i tiden, så sad vi nu og klyder os på maven og sagde, vi skal ikke lave noget før til jul. Ja, der kan du bare sige. Ja, det kan være dejligt, ja. Ja, sådan er det. Jamen, vi lovede, du spurgte, hvor længe det skulle vare. Nu er der gået 15 minutter. Det er da meget godt. Det har da også været en oplevelse for dig, har det ikke det, Trina? Jo, det har været en dejlig. Det har også været en oplevelse for mig. Ja, det har da været spændende. Man kan næsten se dig for dig, eller hvad det hedder. Ja, vi vil i hvert fald opfordre alle til at komme ned. Vi vil bare lige spørge, Jutten, nævnte du Facebook og hjemmeside? Sig lige det til lytterne, så de selv kan gå ind og tjekke. Jo, altså vi er på Facebook under Vikingeskibsmuseet i Roskilde. Ja. Og det samme, altså man kan bare slå Vikingeskibsmuseet ind i Google, og så kommer det frem til vores hjemmeside, vikingeskibsmuseet.dk. Og så er det altså det der vindebåderne i Roskilde, hvor I ligger. Lige præcis. Jamen, vi skal vel egentlig bare sige til dig, Trina, og i øvrigt, dit efternavn har vi slet ikke fået. Nej, det er Sørensen. Sørensen. Trina Sørensen. Det er fordi, vi skal det op på vores hjemmeside næste uge. Det her interview kommer til at ligge på hjemmesiden næste uge. Uh-huh. Og så står der jo medarbejder på Vikingskibsmuseet, og sådan, så vi har lige have den rigtige titel til vores webman. Men altså, Trina, fantastisk. Og så kan du høre dig selv. Ja, ja. Åh, nej. Så kan du, ja, det har været godt. Det har været godt. Jamen, Trina, jeg vil sige tusind tak for min del af bordet. Tak. Kan du have en rigtig god weekend også? Ja, og i lige måde. Ja. Jo, tak. Held og lykke med det hele. Ja. Det er godt. Hej. Hej.